Hej og velkommen til Eventplanners. Mit navn er Anna, og jeg er en af Eventbureauets projektledere. Her hos Eventplanners arrangerer og afvikler vi alt fra firmaarrangementer, temafester, forskellige slags happenings, kick-offs, konferencer til større eller mindre skræddersyede events. Hos Eventplanners engagerer vi os altid fuldt ud i kundens ønsker, tanker og forventninger. Det er vigtigt for os at skabe en unik oplevelse for vores kunder fra start til slut. Om det er en mindre happening eller et event med flere tusind mennesker, er engagementet det samme. Altid i top. Min kollegaers tilbagemelding efter festen var utrolig positiv. Vi hørte ikke nogen negative tilbagemeldinger overhovedet. Alle havde haft en fantastisk aften og syntes, at det havde været en af de bedste fester, vi havde holdt. Alle aftaler blev overholdt, og alle forventninger blev indfriet med, at vi fik en utrolig fed aften alle sammen, og der manglede ikke noget i baren, og der var søde bartender, og chefen var der selv og styrede det helt perfekt, og vi havde god underholdning, et godt band og en DJ, som virkelig gav en meget overraskende underholdning. For Eventplanners er ved arrangement et spørgsmål om tillid. Vi udvikler arrangementet i samarbejde med kunden og tager det fulde ansvar for, at alt forløber som det skal. Så jeres vigtigste rolle bliver at læne jer tilbage og nyde arrangementet. De folk, der var ude og præsentere, var nogen, der sådan for det første var lydhør over for vores ønsker og var villige til at, at komme med nogle, leve op til de ekstra krav, vi måtte have, og hele tiden prøve at få tingene til at glide, sådan så vi fik det produkt, vi gerne ville have. Jeg var meget imponeret over barpersonalet i det hele taget, som jeg synes var meget effektiv og hele tiden også var villig til at knokle hele tiden. Så det er jo også det, de er der for, kan man sige, men det er ikke altid, man oplever det, når man er nogle steder. Og udover det, så var der stadigvæk lige overskud til også, at man kunne hive en af mine kolleger op bag baren, da hun blev lidt velrigelig kæk. Har du brug for et seriøst og professionelt eventbureau med fingeren på pulsen og sans for detalje, er du mere end velkommen til at kontakte os for et gratis og uforpligtende tilbud. Min oplevelse og de andre i festudvalgets oplevelse med Eventplanners var, at det var meget tillidsfuldt arrangeret. Vi havde fuld tillid til Eventplanners, så de levede fuldt op til vores forventninger, og vi fik det, vi ønskede. Og vi er helt klart interesseret i, at de skal arrangere vores næste fest. Personligt, og hvad jeg også har indtryk af, var det generelle billede ikke bare af os, der sad i festkomiteen, men også folk fra firmaet i det hele taget. Så har vi fået meget, meget positiv respons, og vi var også meget glade både for samarbejdet og for hele forløbet på aftenen. Det var absolut en super duper firmafest. Eventplanners. Planning your events.